Hej med jer derude, og velkommen. Thank you.
Hallo. Der. Hun har drukket fire mundfuld vin, så bliver hun snillet, mand. Det er fordi, du må kende det, når man ikke drikker noget, ja. Så man får noget, at vi har fuldstændig rundt. Ja, det kender jeg godt. Ja, jeg er svimmel for fanden. Det er sgu da dumt. Ligesom Laura, ude og spise på butcherne, så fik hun et glas rosévin, så var hun en pissegud. Jamen, jeg bliver helt... Åh, oh, det er dumt. Der var det dumt. Det er jo på dig. Og det kommer være. Det er godt, du ikke står nede. Hvad skal jeg sige det? Er din mor pivstiv? Det er jo der. Jeg har lige hørt om din en glas rosévin. Rosé? Ja. Juhu. Nej, oh nej. Det var da over det tønt. Godmorgen med jer. Vi er nogen, der er stået op, for vi har en baby i huset. Han vågnede 6:30. Jeg prøvede at tage dynen op over hovedet, fordi jeg tænkte, ah, må ikke, jeg kunne sove sådan en, bare en lille time mere. Men Eisen, velkommen tilbage til, hvad hedder sådan noget, nyforældres tid? Ikke nybragte, men i hvert fald det der med at skal have små børn igen, så det kan man da godt mærke, sådan, når man lige er sammen med familien her. Og Josefine, hun er fuld grut, hun har heller ikke fået søvn nok. Men lad os nu se, hvordan dagen den bringer. Hvad den bringer. Der er nogen, der siger, at vi skal ud og vinterbade. Og det er faktisk, inden vi skal have morgenmad. Det bliver koldt, for det er blæsende udenfor. Vi vil gå en tur op i kiosken nu inden. Og så tror jeg, at så vil jeg næsten tro, at vi skal over til de andre, for at se, hvor langt de er. Og de får selvfølgelig lov til at komme med ud og se den her vinterbadning. Der er nogen, der ikke har lyst til at komme ind, heller ikke jeg. Men jeg har lovet at gøre det, så jeg gør det. Jeg håber, at mine børnebørn, de tager mig i hånden, og så blop, så får de mig ud i vandet. Gør I ikke det, Josefine? Det er sådan en af børn, de bliver draget af. Det er derfor, den står her. Der er også mange her, hva'? Helt vildt spændende. Ja, en 10 kroner. Jeg har prøvet den der. Den der. Så er vi samlet, og vi skal ned og vinterbade. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor jeg er gået med til det her. Det blæser mega meget i dag. Så, men lad os nu lige se, om vi overhovedet kommer under. Ja? Det er faktisk lige det, jeg har vist. Prøv at se her, Pernille, hvis vi lige viser det her. Det her, ikke? Og det er jo faktisk lavet på grund af corona. Ja, så det er corona-hilsen. Corona-hilsen her. Yes. Og ved du hvad? Den er perfekt til det her, fordi den er ham for varm. De er så dejlige her på. Så folks, hvis I skal ud og vinterbade, gå ind på BF's side og køb en hoodie og bukser. Nu skal I bare lige se, hvad Laura hun har taget på her. Hun er sådan helt lys. Så har vi en Versailles tøs også deroppe. Pia, har I badetøj inde? Nej, jeg har desværre ikke andet end bikinier. Det er heller ikke så meget tøj, vi skal have. Pernille, hun er forvirret. Det plejer hun aldrig at være. Så er vi ankommet. Er du klar, Pernille? Laura, er du klar? Jo, vi gør det sammen nu. Jeg tager ikke 30 i vandet. Crazy motherfuckers, man. Crazy motherfuckers. Godt, det gør mig. Det er fordelen ved at være YouTuber, folkens dag. Jeg skal stå med kamera og filme det. Det er derfor, jeg ikke kan komme med ud. Jeg ville ellers rigtig, rigtig gerne. Skal du være med? Ja. Du er da lidt sej. Hold du ved mig? Hvor er det sjovt, fordi så koldt er det. Ved du hvad, det var mega dejligt.
Du skal også prøve det. Ej, herovre. Ja, skål. Skål. Det er, man kan, det kan godt være, det er koldt, men man kan sagtens gøre det, for det er faktisk mega hyggeligt. Jeg tror, Mason kan tænke på og lækkert bagefter. Har du ikke brugt det? Jo, jo. Altså det her, det hører der i hvert fald en familie-weekend til. Altså med snoller og chips og... Så er vi nået til søndag, og vi er faktisk ved at pakke, men vi er ikke sådan helt tilfredse med, at vi skal afsted hjem og have hverdagen igen. Det er simpelthen for tidligt. Et eksempel, Pernille. Ja, Pernille er også lidt trist over det, fordi nu har vi lige alle sammen. Alle sammen sammen. Og Josefine, synes du også, vi skulle være blevet lidt længere? Ja.